Jamen, velkommen indenfor her i Jaris Corner. Det er jo programmet, hvor jeg tager pulsen på, hvad sker der i showbiz? Showbiz, det er jo en vidunderlig verden, fordi der sker så mange spændende ting. Fordi mange mennesker, de lever jo i de her sådan, traditionelle hverdage, hvor man måske næsten oplever de samme ting hver dag. Og så er det jo de her mennesker, som måske oplever rigtig mange spændende ting, og det er jo tit indenfor for den her medieverden, eller folk, der er med i nogle forskellige ting, eller sanger, eller skuespillere, eller ja, som sagt, folk, man måske også se i ugebladene. Og det er måske noget, som folk de synes, det kan være lidt spændende at høre om. Og så er det jo også det der med reality-programmer. Det har jo været populært i mega mange år nu, og det er ligesom om, at det stopper næsten ikke. Og der er jo rigtig mange, der godt kan lide at se reality-programmer. Og jeg har jo faktisk besøg af en herre i dag, som er med i de her programmer. Og det var faktisk et program, som hedder De Unge Mødre. Så velkommen til dig, Nicke Feldt. Mange tak. Altså, nu er du jo ikke lige en af de unge mødre, men du har trods alt været med i programmet. Ja, det har jeg. Det har jeg. Ja, ja. Men hvordan kom du egentlig med i det her program i sin tid? Jamen, det startede jo ud med, at jeg var sammen med min søns mor, jo, ikke? Og hun snakker meget med Manu Stella på det tidspunkt, og nogle af de andre deltager. Mm. Og så havde de jo spurgt ad, om vi havde lyst til at være med, da min søn han var et år cirka. Et halvt år til et år. Mm. Og det sagde vi så nej til. Nå, hvorfor gør I så det? Ja, men det var fordi, det var ikke lige os, og vi havde sådan lidt mere travlt med, du ved, at tage os af vores søn og vores forhold og sådan ting. Ikke? Det var helt, det var så nyt, så det der med at skulle være med i et program, og alle folk skulle kende en på det tidspunkt, det var ikke lige... Det var ikke lige det du var opsat på? Nej, det var simpelthen for meget. Men, altså, men var I enige om det, eller var det kun dig, der havde lidt imod det, eller hvad? Nej, men altså, vi var enige om, at vi ikke skulle være med på det tidspunkt. Så gik der et år efter igen. Jeg tror, det er sådan cirka der omkring, og så spurgte de ad igen, og så sagde vi ja. Hvorfor valgte I så lige pludselig ja nu, når I var enige om, at det ville I ikke? Jamen, i starten, så var det jo faktisk egentlig Line, der gerne ville være med. Ja, jeg tænkte nok. Til at starte på, ikke? Fordi hun kendte jo de andre. Ja. Og så spurgte hun jo meget, om jeg havde lyst, og så sagde jeg jo, hvorfor ikke? Altså, fordi når jeg har en kæreste, så støtter jeg hende jo gerne i det, hun gerne vil, ikke? Og så, ja, ja. Eller så bliver hun bare ved med at sige det, indtil du støtter hende. Ja, ja, indtil jeg får nok. Indtil du siger, okay, jeg bliver bare nødt til at være med, uanset om jeg har lyst til dig. Ja. Men så kom vi med i det. Nå, og, okay. Altså, og hvordan foregik det? Altså, I blev bare spurgt, og så dengang I sagde ja, så gik der vel et kæmpe apparat i gang. Så skulle de ud og snakke med, eller hvordan foregik det? Ja, så kom de ud og filmede først med et lille håndkamera, ikke? Mm. Og så filmede de, lavede de sådan en kagespost, du ved, og så fandt de ud af, om vi skulle være med eller ikke skulle være med. Og det sagde de jo så, det ville de gerne. Ja, ja. Og så, jamen, så startede det en dag ude efter. Så startede det bare derude, ja. Jeg tror, det gik en uge, så kom de med det der helt store kamera der, ikke altså? Ja, ja, ja. Med den der store lens der, så. Så det var sådan lidt, du ved, oh my god, hvad har jeg nu lige sagt ja til her, ikke? Ja, det er jo det. Så, det, er det. Nå, okay. Jamen, så er det jo sådan det der med, at de her programmer, nu sidder der nok også nogle seere derude og tænker, jamen altså, det var noget, der blev sendt på Kanal 4. Og det er måske ikke alle sammen, der lige har set det her program. Så hvis du skal fortælle om, hvad er det, det handler om? Folk kan måske gætte det, men ud fra titlen. Yeah. Men alligevel. Jamen altså, de filmer jo egentlig vores hverdag, og hvordan det hele fungerer, hvordan det er at have et barn som ung. Så det er jo sådan lidt det handler om, hvordan man håndterer at have et barn. Hvordan gør de forskellige? Fordi der er jo aldrig nogen, der gør det ens. Nej, for der findes jo ikke en færdig opskrift på, det er sådan, du skal gøre, når du har børn. Nej, det gør der ikke. Altså, udover at du selvfølgelig ikke må slå dine børn, det er jo klart. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Men det var det jo så engang, man måtte jo. Der er nogle visse regler, ikke? Ja, ja. Ja, i gamle dage. Men udover det, ikke? Ja, ja. Men ikke i dag, der må man ikke slå børn, heldigvis. Ja, det er jo kun en god ting. Ja, det er det. Ja, helt bestemt. Men igen, der er jo ikke nogen, der opdrager sine børn ens. Nej. Ikke på samme måde, og vi gør det alle sammen forskellige på vores måde, og det skal man også have lov til. Ja, og alle gør det vel som udgangspunkt i sin bedste mening, og på det bedste, de har lært at gøre. Ja, de lærer det altså også lidt med min egen opvækst, ikke? Altså, hvad har jeg lært? Hvordan har min været, ikke? Og det tager man jo gerne til sig for. Jamen, det præger en meget på den måde, man opdrager, gør det ikke det? Jo, selvfølgelig gør det jo det. Altså, vi opdrager gerne videre på den måde, vi selv er blevet opdraget på. Men kan man så også nå til en ting, hvor man synes, det var meget forkert? Så der vil jeg i hvert fald være fuldstændig modsat. Jo, selvfølgelig er der nogle ting, som man synes har været forkert, man selv er opdraget med, ikke? Men, ja. Og så skal man så bare bryde det mønster, ikke? Og så... Men er det let? For mig, ja, synes jeg, det har været let. Okay. Jeg har sådan min holdning og mening til, hvordan jeg synes, man skal opdrage sig børn, og ja, hvordan man skal gøre det, og jeg synes, jeg har fået en god dreng ud af det. Ja, jamen, det er jo det bedste, jo, ja, kan man sige. Selvfølgelig. Ja, ja. Så er det også det der med, at hvor mange afsnit var I med i egentlig? Jeg kan ikke huske, hvor mange.
præcis det var, men vi har været med i mange. Ja? Med i mange afsnit. Du har simpelthen ikke engang talt på det? Nej, jeg ved faktisk ikke, hvor mange afsnit vi har været med i. Nej. Altså... Altså, jeg ved det faktisk ikke. Jeg kan ikke huske det, hvor mange der er. Altså, nej. Men jeg tror, det er to og en halv sæson, vi har været med i. Så det er ikke bare sådan lige 10? Nej, det er mange flere. Altså, der er langt over 50. Hold da op. Altså, omkring 40-50 stykker, er jeg sikker på. Jamen så... Nogle filmet. Når de så kom og filmede, så var det jo sådan en helt hverdag. Og det var fra klokken et eller andet om morgenen til sent om aftenen. Det kan være fra klokken 8-9. Det kommer an på, hvad vi skulle, for eksempel. De var der forhåbentlig ikke om natten også. Nej. Det var det heldigvis ikke. Der privatliv, det skulle vi også lige bevare, ikke? Ja, det var det. Det var det. Men det kommer an på, hvad det var, vi skulle, og hvad planen den gik ud på i løbet af dagen. Så, men for det meste omkring 9-10 stykker om morgenen, formiddagen, ikke? Og så ja. Sent ud til omkring 9-10 stykker om aftenen, og så var det simpelthen en hel dag. Men det var vel ikke sådan hele ugen, hver eneste dag en hel uge, eller hvad? Nej, det er eller jo sådan, igen, det kom sådan an på, hvad vi skulle lave, og hvor vi skulle hen. Og, men for det meste omkring 2-3 gange om ugen. Okay. Og nogle gange kunne det være én gang om ugen, nogle gange kunne det være én gang med 14. dag. Det kom helt an på, hvad planerne var, ja. Hvad vi skulle. Og de skulle selvfølgelig finde, når der skete noget spændende. Yeah. Men jeg tænkte lidt på, altså, skulle de så, I skulle nærmest rapportere til dem, hvad I nu skulle i næste uge, hele den uge, ja, altså, for at de kunne bedømme, hvad for nogle dage de ville komme i, ikke? Jo, altså vi skulle selvfølgelig give dem vores kalender. Ja. Sige, skulle vi zoologisk have den dag, eller skulle vi lige det den ene dag i dag? Og så nogle gange kunne de få på at ringe til og sige, hvordan har det gået? Jamen vi har lige været op og diskutere og skændes over det. Og så kom de med det samme. Og så kom de. så var de der altså med det samme. Lige så snart der var noget. Ja, konflikter, ikke? Konflikter, ja. Så var de på. Helt bestemt. Så var det hvorfor bestemt. Er det så vigtigt med de der konflikter? Jamen, drama og... Ja. Folk kan have noget at snakke om. Altså, folk de synes, det er sjovere at snakke om dårlige ting frem for gode ting, ikke? Altså. Ja, fordi de er jo nok ikke så vilde med at skulle komme og filme, når at I var ude i Djurs Sommerland, eller hvor I havde sådan en eller anden hyggedag, hvor I tog ud med et picnickurv og... Jamen, hvis det var sådan noget, vi ringede om, så nogle gange selvfølgelig jo, vil de gerne tage med, ikke? Men hvis man ringer og siger, vi har lige den her diskussion, så vi kommer sammen. Altså, sådan var det meget, altså. Ja, så var det meget, ja. Okay. Men hvornår var det faktisk? Hvilken alder var det, du blev far i? Jamen, jeg blev far, da jeg lige var blevet 20. Ja. For jeg har jo fødselsdag i august, og han har jo i september, så det er jo lige en måned. Jeg blev lige 20, så gik der en måned, så kom du til verden. Men nu tænker jeg på 20. Ja, okay, det er der er ret mange, der måske bliver far som 20-årig. Selvfølgelig er det er jo ikke helt vildt ung, og det er jo heller ikke helt vildt gammel. Altså nej. Det. Men så tænker jeg på din kæreste, Line der. Ja. Hun må have været mega ung, siden man kalder det mega, eller unge mødre, ikke? Ja, nej, hun er lige så gammel, som jeg var. De fleste, der er med i de unge mødre i dag, ligger omkring de der 19, 20, 21, 22, 23 år. Jamen, så tænker jeg bare på... Jamen, hvorfor kalder man så de unge mødre? Fordi er det ikke sådan en rimelig normal alder at få sine børn i, faktisk? Jo, for nogen er det da, at få børn i den alder. Men igen, er der også nogen, som synes, det er meget tidligt, netop fordi, at man skal gå lidt mere op i uddannelser, arbejdsmæssigt, alle de der ting, som man skal opnå, inden man får børn, så man har noget, du ved, ens børn kan se op til. Og ligesom have, som min far, han, det, han gør sådan og sådan. Men man kan vel også vende at sige, at det er måske sket lidt det skred, fordi at man kan også sige, for 10 år siden eller 15 år siden, der var det helt normalt at få børn på det her tidspunkt, når man var 19 eller 20 år. Mens man måske i dag er begyndt at strække den lidt. Så det er måske derfor, de synes i dag, at når man får børn som 19-20 år, så er man ung, eller hvad? Det ved jeg faktisk ikke. Altså, nu ved jeg ikke så meget sådan i gamle dage, hvornår de fik børn der på det tidspunkt. Nej, men det var så meget rimelig unge sådan. Ja, jamen, der er også nogen, der er der nogen i dag også, de får børn som 13-14 år. Altså. Ej, det var så lige i overkanten. Der kunne vi have kaldt mini-unge mødre. Altså. Ja, det var så lige i overkanten, det må man så sige. Men der er nogen, der i hvert fald også som 15-16 år, man kan sige. Det må man jo så sige, de er jo i hvert fald meget unge. Jamen, så. De er jo stadigvæk teenager, ikke? Altså, ja, det er de det. Lige kommet ud af den der. Ja, ja. Altså, så det er måske sådan lige for unge, ikke? Men jeg havde nok forestillet mig lidt, at de var lidt yngre, dem der havde fået børn, der var med i det her program. Ja, ja, men det, jeg troede også, det var nogle år yngre, så jeg regnede med, at vi var over i de der 15, 16, 17 år, ikke? Altså, men det har vi også haft, ikke? Jeg tror, min Stella, hun var vel 15-16 eller sådan noget, tror jeg cirka, da hun fik, ikke? Så man startede jo egentlig også op i de unge møder med at være nede i den der alders
gruppe der, ikke? Men ja, så begyndte det egentlig bare at dale lidt opad. Ja. Fordi så ville de jo have nogen, der var 18 år op efter, for så kunne man jo selv bestemme, skulle de ikke have forældrene stille. Nej, det er også rigtigt. Det, tror, det er, så noget, det er måske også for at gøre det hele lidt lettere. Det var måske lidt for kompliceret, hvis det var under 18. Ja, ja. Jeg tror, det er sådan lidt den stil. Ja. I hvert fald. Så er det også det der med, hvad tænkte du egentlig, dengang du fik at vide, at du skulle være far første gang? Jamen altså, jeg blev da glad, og jeg blev lykkelig. Jeg tænkte, det er spændende, det er, men stadigvæk også bange og nervøs, ikke? Fordi at, igen, det er noget nyt noget. Det er lige pludselig et menneske, jeg skal stå og tage mig af, ikke? Altså, ja. Og jeg skulle tænke på, at jeg går og kalder min far for far, ikke? Jamen lige pludselig er der en, der begynder at kalde mig for far om og et års tid eller to, ikke? Eller sådan nogle ting, ikke? Og der, så skal jeg til at begynde at opdrage, og jeg skal passe en lille baby, og i min hverdag hver evig eneste dag, så simpelthen tage med alle de her pligter her, der nu er til. Ja. Så selvfølgelig, jeg var nervøs, og var da også sådan lidt bange, og jeg tænkte, uha, kan jeg nu finde ud af det? Jeg gør det nu rigtigt, ikke? Men ja, jeg tog bare sagen i egen hånd, og så tænkte jeg, det her, det kan jeg godt, altså. Og så kunne du selvfølgelig også. Ja. Nej, vi skal se et klip faktisk fra Kanal 4, som et lille klip, og det er jo noget med fra en scene, hvor at du var ude og få lavet en cover til fordi du er også sanger også. Ja. Og der fik du lavet en cover til din sang, og det kommer der et lille klip med her, og det kan I se her. Vi havde godt nok snakket om det kunne være en oplevelse at tage ham med herind, men så var det bare, hvem der skulle holde øje med Lukas imens, at vi ligesom er i gang med billeder og sådan noget, så han ikke bare fiser rundt over det hele. Og der havde vi ikke lige sådan nogen på hånden til at kunne tage ansvar for ham der. Ja, her fik vi så et lille klip fra Kanal 4. Og du er det jo også sådan, altså, at være med i det her program og så videre, og kan du ikke være lidt nervøs engang imellem, når de er på besøg? Eller vender man bare så lynhurtigt til det her? Altså jeg vil sige, de første stykke tid, når de kommer, den første halve time, når de er der, ja, der kan man godt være sådan lidt, du ved, man kigger lidt rundt, du ved, og sådan noget. Ja. Altså det er sådan en rimelig stor kamera, der står og peger ind i hovedet sådan hele tiden, ikke? Det er ikke sådan, de står og siger, nej, men nu kunne det være fedt, hvis du lige gør sådan, eller blander de sig fuldstændig udenad, og så bare står og valer linsen og filmer det hele? Nogle gange vil jeg sige, så siger de, kan du ikke lige gøre sådan, eller hvad nu, kan I ikke lige gå op og lave mad nu, eller sådan et eller andet, eller okay. De kan godt finde på at komme med nogle tips til, hvad man skal, og hvordan man skal gøre det, og sådan noget. Det kan de godt finde på. Okay. Men ellers så mange gange, så står de bare i baggrund og filmer sådan en hel dag, du ved. Ja. Når de filmer det en 10-12 timer på en dag, det skal de klippe ud til 8 minutter. Det er jo vildt. Så man kan godt se, at mange, altså når man så ser programmet, ikke, så ser folk jo kun en lille bitte brøkdel af det, som egentlig bliver filmet, ikke? Fordi 10-12 timer, så der ryger ned på 8 minutter, ikke? Ja. Altså, det er jo... Og det er i hvert fald der, hvor der er action på. Det er garanteret de der tider, der er sat med, ikke? Fordi der, hvor I bare sidder og hygger og ser lidt fjernsyn og sådan noget, det er aldrig med garanteret. Nej, de tager helt gerne der, hvor der lige sker nogle ting. Eller, ja, hvis de kommer op og skændes sig og sådan noget. Ja, så tager de gerne lige det med, ikke? Det er typisk. Ja. Men dengang du sådan ligesom, vi var lidt inde på det før, med det der, da du blev far og så videre, og fik at vide, men hvad har været sværest ved sådan at blive en ung far, kan man sige? Jamen altså, det der er det svære ved det, det er jo, at man kan jo ikke altid lide det, man gerne vil, på de tidspunkter, man egentlig har lyst til. Og der er mange ting, man ikke kan få lov til at komme med til. Der er mange ting, som man ikke kan, og man må. Og, jamen, altså, man sætter sig jo selv i den situation, at man ligesom står med et ansvar. Ja, du bliver låst lidt fast jo, eller meget fast. Ja, det gør man. Man bliver sådan set låst lidt fast. Og især er det hårdt, ikke, når man er ung, altså som 20 år, ikke? Jamen, alle mine kammerater, de ryger rundt og flyver og drikker og byen og ud, og så kan de tage til koncerter og bål her og der, lige snart det passer mig ikke, men det kan jeg jo ikke, vel, for jeg har jo også en dreng at tænke på, og det er jo ikke altid, man lige kan tage ham med de forskellige steder. Men så bliver jeg nødt til at spørge, var det planlagt? Ja, han var planlagt, ja. Var planlagt? Ja, han var planlagt. Ja. Fordi ellers så kan man jo være nødt til at sige, at folk kan jo stå i en situation lige pludselig, hvor man siger, nå, okay, men nu får vi lige det bedste ud af det, og det er jo klart, når barnet er der, så elsker man jo barnet himmelhøjt. Sådan er det jo. Ja. Ikke også? Men der er jo også nogen, hvor man siger, okay, jamen, det var ikke lige planlagt og sådan nogle ting, men ja. Det var jo faktisk sådan, at på et tidspunkt i 2012, der gik dig og Line fra hinanden. Ja. Ja. Og hvad var det, der skete der? Jamen altså mig og Line, vi har jo haft en del op- og nedture.
og vi har været igennem en masse forskellige ting. Så jeg tror egentlig bare, at vi vokser fra hinanden. Ja. På en eller anden måde, ikke? Og hun fandt jo så en anden en. Ja. Og så flyttede jeg jo, da hun gjorde det jo, ikke? Altså, så. Mm. Mm. Så jeg tror bare, vi voksede fra hinanden, og så var vi jo bare stadigvæk unge, ikke? Altså, vi er jo sammen siden vi var 18, begge to. Ja, men hvor kunne du mærke mest, at de voksede fra hinanden? Det gjorde vi nok efter, vi havde været sammen i 3 år. Ja, men hvad for nogle ting? Ja, havde I ikke de samme interesser, eller kunne I ligesom ikke få ting til at passe sammen? Eller? Ja, der var selvfølgelig en del jalousi i vores forhold. Okay. Det var der meget af. Og så måtte jeg ikke noget, så måtte hun ikke noget. Vi var rigtig gode til ligesom at låse hinanden fast. Så I var bare faktisk jaloux begge to? Ja, det var vi. Og stadigvæk også, vi var unge, og vi blev ældre med tiden. Og så ville jeg jo det, og hun ville det, og så voksede vi lidt fra hinanden med det. Ikke? Og jamen, jeg tror bare, det er sådan generelt det hele, der gjorde det. Og så var vi lidt uenige angående med Lukas også, ikke? Altså med opvæksten, og hvordan tingene skulle foregå og sådan ting. Altså, så jeg tror sådan. Sådan, hvis man skal tage det hele i ét, så tror jeg faktisk, det var det, der gjorde, at vi gik fra hinanden sidst ind. Men det endte jo så med, at Lukas han skulle bo med dig, ikke? Jo, ja, det er rigtigt. Og ja. Jamen, jeg måtte kæmpe for min sag. Ja, okay. Jamen, sådan er det jo selvfølgelig tit, at både moren og faren gerne vil have barnet, men det var så ligesom dig, jeg blev lagt mest vægt på lige i den her sammenhæng, det var åbenbart. Det. Ja. Ja. Men han har jo stadigvæk masser af kontakt til sin mor, ikke? Jo, selvfølgelig han. Altså, han kommer jo hjem til hans mor ved 14. dag fra fredag til søndag, ikke? Og så har hun jo ham i sommerferie, vinterferie, påskeferie og så videre, ikke? Og hvordan går det så? Altså, kan I så sagtens få det til at fungere? Altså, uden at komme op på skændelse og sådan nogle ting? Ja, altså, vi har været meget uvenner en gang, og virkelig, hvor vi ikke kunne samarbejde med nogen ting. Okay. Men her det sidste års tid har det simpelthen bare gået smurt. Gode til at samarbejde, gode til at snakke om tingene, vi er gode til at hjælpe hinanden, hvis hun bor jo cirka en time fra mig, ikke? Så, ja. Så vi er også gode til at hjælpe hinanden, hvis der er den ene ikke lige har mulighed for det, og kan køre den ene vej eller den anden vej. Så vi blev rigtig, rigtig gode til at samarbejde, og det er også rigtig godt for Lukas, fordi selvfølgelig. Han kan mærke det, og han synes, det er rart, når mor og far lige kan være i samme rum eller kan snakke sammen, ikke? Altså, det er jo ikke bare sådan noget med, at jeg lige henter Lukas, og så bare ud i bilen og kører med sammen. Nej. Står lige og snakker lidt og får lige en kop kaffe eller et glas vand, du ved, lige så Lukas han også kan føle, at der er god kemi her. Ja, altså. Det er rigtig vigtigt, så bliver det og rigtig det er fantastisk, at det er sådan nu, præcis. Kan man sige, ikke? Også fordi det andet, det kan jo man kan være lidt mærke, belastende for barnet også. Ja, og man kan også hurtigt mærke, hvordan situationen egentlig er, ikke? Altså, fordi man kan mærke på Lukas, hvordan situationen er, for eksempel om vi ikke kan snakke sammen, eller vi godt kan, og det kan man mærke på med sammen. Ja. Og han har selv fået det rigtig godt, det der med, når man skal komme og hente ham og aflevere ham. Ja. Det er super fedt. Ja, det er fedt. Men dengang, lige for at gøre det færdigt, altså, da I gik fra hinanden, der var der garanteret mediestorm. Altså, alle skulle skrive om det her, fordi det er jo igen noget, der er negativt, noget som, der er noget drama. Der er noget slag, man kan. Ja, det er rigtigt. Så fik I ikke rigtig meget i medierne der omkring det her? Jo, og det var også i fjernsynet, da vi gik fra hinanden. Det var også i fjernsynet, og der var rigtig mange blade og sådan noget, der skrev om det. Altså, der var rigtig mange, altså, og det kørte debatsider på Facebook, hjemmesider, alle slags ting. Det kørte jo over alt, altså. Og den ene blev svindt til efter den anden, altså både mig og Line gjorde også, og så var der jo selvfølgelig også nogle gode mennesker iblandt, der ligesom støttede os og sådan nogle ting, ikke? Så det har været meget blandet. Både med negative og positive ting. Ja. Men altså, var det så ikke også lidt træls for jer, fordi telefonen kunne garanteret godt kime hele tiden af journalister, der lige skulle høre om et eller andet. Og når man så står i den her situation, hvor man måske er meget følsom, og tingene er svære og sådan noget, kan det så ikke være en belastning at have de der journalister hængende i røret? Kunne jeg forestille mig? Ja, det er det også. Selvfølgelig er det det. Fordi man er jo ked af det. Man føler sig jo lidt i sådan en livskrise, ikke? Altså, Så man har jo egentlig ikke behov for at skal sidde og fortælle alle mulige mennesker, som man egentlig ikke kender, hvordan man egentlig har det. Men det, altså, jeg tror også bare, man accepterede det lidt på en eller anden måde, at man gik fra hinanden. Det har kørt i et års tid, hvor vi ikke rigtig har fungeret så godt vel. Så man kan sige det så, men altså, jeg røg jo lidt ned. Ja. Jeg røg jo lidt ned med depression og noget stress, efter mig han gik fra hinanden. Okay. Så jeg har jo været på sådan nogle depressionspiller, man kan sige sådan, og
været sygemeldt i noget tid, og det er faktisk først, det har haft 3 år nu. No. Så det er lige kommet ud af det her for 4 måneder siden. Så nu er du frisk igen? Nu er jeg frisk igen. Ah, det er dejligt at se. Så vil sige, efter hvad, 4 år, ja, vi har gået fra hinanden, er jeg først kommet ovenpå nu. Ja. Det er også lang tid, kan man sige. Ja, jeg blev ramt af en livskrise, ikke? På grund af alle de ting, der skete, og så retssager og ting og sager med min søn og sådan ting, ikke? Så der var rigtig en meget tid. Ja, en hård tid. Men det er godt at se, at du er frisk og glad og ovenpå igen, Nicky. Ja, klar. Vi skal faktisk se et lille klip med din fantastiske søn. Ja. Og det er jo noget med, at han er inde i studiet og synge med på din sang, faktisk. Fordi som sagt, du er også sanger. Ja. Og det er et rigtig sødt klip, som mange de slet ikke kan stå for. Ja, det er rigtigt. Og vi bliver jo nødt til at vise det for seerne, fordi så kan de nok forstå, hvad jeg snakker om. Så værsgo, kære seer, den kommer her. Det var jo et super sødt klip, vi så her med Lukas, som sang inde i det her studie. Han sang sin fars sang. Og det er det jo sådan set de færreste mennesker, der kan stå for. Og ved I hvad? Jeg har faktisk noget helt sjovt og spændende, fordi jeg har faktisk fået selve Lukas med i studiet, imens I har set det her klip. Og nu sidder han ved hans far. Så velkommen til dig, Lukas. Nu skal jeg lige høre, du har jo også været vist noget i det her program. Hvordan har det været for dig? Det har været super godt. Har det været super godt? Hvad har du synes, der var sjovest ved det? Var de alle de kameramænd, der rendte rundt, eller hvad? Jamen, det er fordi, at jeg syngede også. Fordi at jeg skulle også synge min slip. Ja. Fars sang. Ja, ja, det er godt. Det er en god sang, din far han laver, ikke? Ja. Ja, ja. Men hvordan har det altså været for... Altså, har I overvejet noget om, altså, når I har jeres dreng med i de her serier? Hvad kan det gøre for ham også, når han er med i de her serier? Altså, har han følt, at han blev meget populær af det, eller har det givet nogle problemer? Eller hvad? Jamen, det ved jeg ikke, for Lukas han er ikke så gammel, så han ved ikke det der med, nej, hvordan det er sådan en stjerne blandt folk. Ikke? Nej. Så han er jo, Lukas han har måske nogle gode klip, han kan se, når han bliver ældre. Hvordan har mor og far, hvordan ser det ud, og nogle gode videoklip, ikke? Så... Har du tænkt over det, Lukas? Har du tænkt over, at når du har været med så meget i fjernsynet, fordi det var faktisk rigtig mange afsnit, du har været med i, har du så tænkt over det, at det bliver faktisk også sjovt den dag, jeg bliver voksen og kan se det her? Har du tænkt over det allerede nu? Ja. Har du det? Mm. Ved du, jeg synes, du er en fornuftig dreng. Så du tror, det bliver rigtig sjovt, ikke også, at se sådan nogle klip, dengang du var lille? Ja, det tror jeg godt nok, det gør. Min far... Jeg vil bare gerne have en stol og sidde. Ja, det kan vi så ikke lige nu. Der bliver du nødt til at sidde lige der ved din far. Så sidder du lige her sidste del af programmet. Men nu når han, altså har han taget det rimelig pænt i hele den her forløb, hvor han har været med i alle de her afsnit? Ja, det synes jeg, han har gjort det rigtig godt, og han er jo bare sig selv. Altså, så han er jo bare en glad dreng, og egentlig ikke rigtig tænkt over kameraet var der, så han er jo egentlig bare rundt og bare sig selv. Hvad er det der? Så. Ja, det er jo lige det. Men ved du hvad? Der er noget med, at du er blevet lidt populær på YouTube. Er du ikke det? Der er mange, der godt kan lide at se dig på YouTube. Har du lagt mærke til det? Eller Facebook, ikke også? Og Facebook også? Mm-hmm. Men skal begge dele, eller hvad? Ja, men det er mere på Facebook, ikke også? Mest på Facebook. Folk, de ser, at han synger og... Hvad siger folk til dig, når de ser dig? Kan de godt kende dig?
Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Nej. Nej, det er ikke så meget, nej, han ligger mærke til. Ved du det? Men det kan du jo selvfølgelig svare på. Men, ja, kan de genkende ham? Ja, det er der mange, der gør. Det er genkender på min mors telefon kan de godt vide, hvad jeg hedder. Ja. Lukas Schoenfeldt og... Ja. Og der er også noget med, at du faktisk også er mega stolt af, at din far han synger, ikke? Ja. Var det ikke noget med en episode i et supermarked på et tidspunkt? Jo. Hvor et helt supermarked de skulle vide, at din far han havde indspillet en sang? Kan du huske det? Er det rigtigt? Hvor du sang det? Og hvad var det så, far han sagde til dig dengang? Kom så, Lukas, nu skal vi gå. Hvad sagde du så? Det ved jeg ikke. Det kan du ikke huske det. Men du kan jo selvfølgelig fortælle det. Det var noget med i supermarkedet også. Jamen, vi var jo gået i supermarkedet. Så Lukas, han kommer vi ind i hoveddøren, og så begynder han. Hey alle sammen, det er min far, Nicky Fahl, siger han så. Og det bliver jo lidt pinligt brørt over det. Så Lukas, han begynder at synge. Giv nu slip, giv nu slip. Og så siger jeg til Lukas. Lukas, kom nu, vi skal videre. Så Lukas, han kigger op på mig. Hvad vil du gøre, vil det gøre, vil det gøre, vil det? siger han så. Kan du huske, hvad folk de sagde til, at du gik og sang den? Kan du huske det? De smiler. Var der nogen i de supermarkedet, der godt kunne lide din sang? Ja. Da du sang den? Men hende der unge, far, hvad nu hun hed, hende der var bred, hende der ikke synes, at vi ikke synger så godt. Der var det en, der ikke synes, det sang så godt. Det kan jeg ikke huske. Nej, hende der Michelle, hun snakkede med dengang. Nå ja, det var, en pige, ja, der ikke synes det var så godt. Nå, okay. Men det er jo også det er jo heller ikke alle, der kan lide. Nej, sådan er det jo. Man kan ikke gøre alle mennesker tilfreds, vel? Nej. Sådan er det bare. Men min mor synes, at jeg var god til at synge den her. Giv nu slip, er sikker, at du er klar det. Sådan. Ja. Kan du synge lidt mere af den her til sidst til seerne? Kan du lige synge lidt af den? Nu? Ja, bare lige lidt af den. Giv nu slip, giv nu slip, er sikker på, at du er klar det. Giv nu slip, er sikker på, at du er klar det. Super godt. Jeg synes, det lød super godt. Sådan. Men ved hvad, I skal begge to have tusind tak, fordi I medvirker her i mit program. Og jeg vil ønske held og lykke med... Er vi færdige nu? Ja, du skal lige blive siddet lidt nu. Men jeg vil ønske alt held og lykke med jeres realities-karriere fremover. Det kan jo godt være, der kommer noget nyt. Man ved jo aldrig. Man ved aldrig. Men indtil videre er det jo selvfølgelig ikke lige så meget lige nu. Så kan vi ikke sige så meget. Nej, det kan jeg ikke sige lige så meget nu. Men tusind tak i hvert fald. Ja. Og til alle jer fantastiske seere, ved I hvad? Jeg er tilbage på jeres skærm i næste uge igen. Samme tid, samme sted. Så hold jer mundt og pas rigtig godt på hinanden derude. Hej hej. Nå, Lukas, det klarer du egentlig fint nok. Nu skal du bare blive siddende et minut med længere. Så er vi færdig. Fordi du skal jo høre det her råd, som jeg plejer at give til mine gæster. Og dine gæster, ja, du er jo også lidt gæst, kan man sige her til sidst. Men altså, nu din far, han skal have det her råd af mig. Og det er det, nu du har været med i det her reality-program. Og jeg synes jo bare, det er jo de unge mødre. Så synes jeg, at du skal simpelthen sådan klæde lidt ud som en af de her unge mødre. Mm. Måske lidt noget dametøj. Ja. Så skal du indspille sådan en rap-sang. Og det skal selvfølgelig, hvor du kører med, du rapper lidt, du ved ikke, og det er også fra de unge mødre, du ved ikke, også sådan noget beat under, ikke? Så skal du have indspillet den, og så på sådan en stor ghetto-blaster, så tager den med ned igennem gågaden, og så bare fuld skrald på, og så går du der, og så spiller man den der, det er også fra de unge mødre. Så er der jo ingen, der tvivler om det. Og så vil det måske også være folk, der henvender sig altså, til jer, og ligesom synes, at nå ja, det var jo jer. Og så, ja, hvem ved? Altså, så kan I jo få nogle gode snakker om, måske hvad de synes om programmet og sådan noget. Mm. Kunne det ikke være en god idé? Jo, det kunne da godt være. Det kunne da godt være en god idé, ja. Det tror jeg, det skal da prøves i hvert fald. Det skal prøves, ja. Det skal prøves, ja. Skal vi ikke lige skåle for det? Ja, det skal vi da. Skål.